Hej, jeg er professor Cassio Santos, og i denne korte video skal jeg snakke lidt om kunstig intelligens, eller ret og slet AI. De sidste årene har kunstig intelligens dukket op fra store teknologicentre til at blive et midtpunkt i samfundet vort, og radikalt forandret måden vi lever, jobber og underholder os på. AI i dag er ikke bare et værktøj for at optimalisere processer og øge effektiviteten. Det er et revolutionerende, samarbejdende og kreativt værktøj, dygtig, for eksempel at hjælpe til med at diagnostisere sygdomme og nøjagtigt tilpasse nethandelsoplevelsen ved at forudse forbrugernes ønsker. Centralt i denne revolution er innovation i storskala sprogmodeller som OpenAI's ChatGPT. Lanceret i november 2022, ChatGPT har raskt overskredet sfæren til et teknologisk nysgerrighedsværktøj for at blive et uundværligt hjælpemiddel i et bredt spekter af aktiviteter. Brugen strækker sig langt ud over direkte svar fra brugerforespørgsler, driver utallige applikationer og demonstrerer alsidigheden og kraften. I uddanning er potentialet til AI specielt lovende. AI-baserede værktøj redefinerer tilgang og personalisering af læring og muliggør pædagogisk støtte skræddersyet til hver enkelt elevs individuelle behov. Videre øger AI's evne til at behandle og analysere store datavolumer videnskabelig forskning, noget som muliggør betydelige fremskridt inden en række forskningsfelt. Denne teknologien giver en enestående mulighed til at udvide grænserne for menneskelig kundskab, selvom den også rejser vigtige spørgsmål. Adoptionen af AI er imidlertid ikke uden udfordringer, specielt med tanke på disse juridiske og etiske implikationer af brugen. Ophavsret, personværn, ansvar og ansvarlig brug er spørgsmål, som må tilnærmes nøje for at sikre, at udviklingen og implementeringen af AI kommer alle til gode på en retfærdig måde. Produktionen af denne video fungerer som et levet vidnesbyrd om potentialet til AI. Til trods for, at jeg havde tilstrækkelig kundskab om emnet og teknisk kapacitet til at producere en video uden brug af AI, noget som ville kræve, at jeg brugte mindst 30 timers arbejde med forberedelse, optag, redigering og etterproduktion, valgte jeg en innovativ metode. Ved at bruge AI, nærmere bestemt HeyGen-værktøjet, oprettede jeg en avatar med billedet mit fra en kort 2 minutters video sendt til dette værktøjet. HeyGen var i stand til at lære kropssproget mit som bevægelsen af hænder, arme, øjne, øjenbryn og mund, i tillæg til at kunne gengive stemmen min fra hvilken som helst tekst jeg skriver. Med andre ord, nu kan jeg producere hvilken som helst video med billedet og stemmen min fra en skrevet tekst. På denne måde blev denne videoen du ser aldrig spillet ind, den blev fuldstændig genereret fra kunstig intelligens. Denne videoen, en syntese af det ubegrænsede potentialet til AI, illustrerer ikke bare evnen til at transformere idéer til virkelighed på en effektiv og innovativ måde, men signaliserer også en ny æra, hvor menneskelig kreativitet og kunstig intelligens kan gå hånd i hånd. Dette er bare begyndelsen på en ny opdagelsesrejse, innovation og frem for alt et enestående samarbejde mellem mennesker og maskiner. Måtte denne videoen ikke bare tjene som en demonstration af hvad, som er opnået ved hjælp af kunstig intelligens, men også som en advarsel om hvad som skal komme. Sammen kan vi forme en fremtid, der teknologi og menneskehed kommer sammen for at skabe en smartere, retfærdigere og mere bæredygtig verden. På denne måde gør etisk og ansvarlig brug af kunstig intelligens. Til næste.